Who's Superman? Jeg ligger og træner med min mave, som blev lidt tung af chipsene i går. Og kager slikker i, som måtte have, så maven til sidst blev stor og hård. Derfor ligger jeg på ryggen, mens jeg cykler rundt i luften, så min mave, den bliver flad. Og jeg løfter og sænker mine fødder, mens jeg tænker, at der snart er plads til mere lækker mad. Jeg løfter over kroppen, mens jeg lover, at jeg vil drikke mere mælk og vand. For selvom cola tit er meget sjovere, han har buffet både guld og rødder og kager til sin super søde tand.